Kaptajn Gammelhavn kunne lørdag fejre første åbningsdag i et flot solskinsvejr. Maja, hvad er det, der sker hernede ved Gammelhavn på denne skønne lørdag? Jamen, vi fejrer simpelthen vores første åbningsdag i dag. Og det fejrer vi simpelthen med at give de første 100 softice gratis ud. Og det må være noget helt særligt, det der med at have den første åbningsdag. Hvide sommeren er på vej, og travlheden, den ligesom også melder sig. Er I klar? Vi er så klar. Vi har ventet rigtig, rigtig længe på det her vejr, og vi har heldigvis fået solskin i dag. Så vi er bare så klar på en sæson med heldigvis forhåbentlig masser af mennesker. Og hvad siger dem, der kommer forbi? De er vel glade for, at ishuset åbner? Så glade. Masser af glade ansigter har vi set på i dag. Og så er der jo heller ikke nogen, der klager over en gratis is, kan man sige. Hvordan er det der med at kan åbne og kan give is til fredericianerne og andre borgere i hele trækkelsområdet? Jamen, det er jo perfekt. Det er jo det, vi er her for, kan man sige. Vi lever for at give den gode service. Og se folk gå glade afsted med en is, det er jo egentlig det, vi er. Ja, det er det, der er vores formål med at være her. Og hvordan er det, åbningstiden er hernede for jer? De kommer til at, lige nu hedder det weekender, og det hedder lørdag og søndag fra kl. 12 til kl. 18. Så snart vejret det er bedre, så kommer vi til at åbne op i hverdagen også. Så det går vi lige så stille og venter på. Men lige her i starten, der er det lørdag og søndag fra 12 til 18. Hvor mange medarbejdere er der sat på sådan en dag som i dag? I dag der er vi fire inklusive mig selv. Og så er der jo også levende musik. Ja, hvem er det, I har til at spille baggrunden? Jamen det er min gode ven herovre. Jeg har faktisk ikke, kender ham ikke så godt. Men super, super dygtig. Er der noget sådan helt særligt unikt, men ved sommeren den banker på? Og det her med at komme ud og snakke med en masse, er det fedt? Det er så fedt. Det er det fedeste. Det bliver sgu ikke meget bedre.